koblingen, skifter bare lige ud, så lidt speeder, angiver. Sådan en lyskryds som det her nede til en prøve, der vil de ikke sige noget. Og det ved de, fordi at du må ikke køre til venstre. Der er også indkørsel forbudt lige ud. Så vi skal til højre. Ja. Vi skal stadigvæk have blinklys og så videre på. Se om du kan få den her ind, koblingen nu. Og stille og roligt. Lidt op med koblingen igen. Er der frit? Ja. Ja, så drejer vi rundt. Løfter koblingen stille og roligt opad igen. Så kan vi bare komme fra. Yes. Så selvom den var i angiver, så kunne vi egentlig stille og roligt styre den rundt om hjørnet ved at sidde og arbejde lidt med koblingen. Ja. Så bare ned med farten, ned med koblingen.